Det vi kunne komme ind og byde ind med, det var måske en anden måde at tænke og arbejde på. Fordi alt andet lige er det jo en tidligere russisk stat. Min opgave dernede, det var i første omgang skulle jeg have noget med nærpoliti at gøre. Men det projekt, det var sådan set, kan man sige, fuldtegnet, forstået på den måde, at der var personale i gang med en rigtig stor del af den opgave, og det gik jo meget på uddannelse af ukrainsk politi. Så fik jeg en opgave, hvor at jeg skulle ud og kigge på deres vagtcentraler, og ved det, jeg sidder som vagtchef i det daglige, så mente man, at jeg havde en baggrund, der gjorde, at jeg kunne kigge på det. Og det gav mig så mulighed for at komme rundt rigtig mange steder i Ukraine og kigge på de vagtcentraler, de havde dernede. Og det var jo utrolig spændende, fordi at dels kommer man rundt i hele landet, og man møder jo mange mennesker, og selvom Ukraine det er jo et østeuropæisk land, så er der virkelig stor forskel på den østlige del og den vestlige del. Jamen den østlige del, der er der jo konflikt, væbnet konflikt i øjeblikket. Og den vestlige del af Ukraine, den er meget, meget, hvad kan man sige, europæisk, forstået på den måde. Det ligger jo helt op ad Polen, som også er med i EU. Så de er ved at ligesom gå i den retning, og det er jo også det, der har været årsagen til, at man i 14 havde den revolution på Majdanpladsen i Kiev, som så førte til det her, at EU de så kom ind med projekter dernede. Jamen, det var jo utrolig spændende i forhold til de andre missioner, jeg har været på, fordi man kan sige, at Ukraine det er det er jo et land, hvor at uddannelsesniveau det er meget højt. De har jo en lang politiuddannelse dernede, startende faktisk i forholdsvis ung alder, 17-18 år, begyndte de som kadetter på politiskolen dernede. Og så sluttede de af med en universitetsgrad, nogle af dem. Og det alene det siger noget om det niveau, de har dernede, så de er jo bestemt veluddannede, synes jeg. Det vi kunne komme ind og byde ind med, det var måske en anden måde at tænke og arbejde på. Fordi alt andet lige er det jo en tidligere russisk stat. Og deres systemer, de kører med dernede, det relaterer sig meget til de russiske systemer, som de har været oplært med i rigtig mange år. Så det galt jo om at komme ind og se, jamen, hvor kan vi byde ind med nogle ting, som kunne gøre os anderledes, og komme frem med nogle forslag, og så kunne de jo vælge, om det var noget, de kunne se noget idé i. Er der noget udvikling i det her? Kan vi bruge det? Og så tage det til sig og så implementere det i ukrainsk politi. Politiet har jo nogle andre regler, end vi har, men det læner sig stort set op af det, vi har. Det er måske mere måden, de arbejder på, hvor at man er meget, meget, meget topstyret. Patruljebetjenten derude, han træffer ikke nogen selvstændige beslutninger. Jeg kan jo komme med et eksempel ud fra en region, hvor man på et tidspunkt havde en eksplosion af ammunitionsfabrik, der eksploderede dernede, hvor at regionspolitilederen, det var jo ham, der styrede det hele. Det gør man jo egentlig også herhjemme. Men der har vi det strategiske, operationelle og det taktiske niveau, hvor vi arbejder på. Men der strategen, som var den politileder, det var faktisk ham, der stod ude på gaden og satte poster ud og gjorde de ting der. Og det betyder jo så, at så er man jo meget sårbar. Man står jo bare, eller de stod jo og ventede, indtil han træffede en beslutning om, hvad skal jeg nu næste gang og sådan noget der. Det var ikke sådan ligesom, beslutningskompetencerne var ikke så langt nede i organisationen, som vi har det herhjemme. Og det gør det jo stift og sårbart. I sådan et tilfælde, hvor der skulle evakueres 40.000 mennesker, og hvor skulle de hen, og hvem skulle tage sig af det. Så det var noget af det, vi forsøgte at gå ind og påvirke. Men det kommer til at tage tid, fordi de er bundet op af deres love og reglementer, lige så vel som vi er herhjemme, men deres er sådan meget mere låste, kan man sige. Så det bliver en udfordring.